Åh, ja, det er jo fridag i dag. Bom, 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 bom. Fuck, jeg elsker fridag. Det er det fucking bedste. Jeg har lige så lavet vlog. Late as the usual. Og så skal jeg lige ødne over en vasketøj, fordi selvfølgelig vi havde kræftet så meget, og vi ikke nå det. Det er punkt 1. Senere skal jeg til noget gym-samtale. Men det må vi lige se, hvad det bliver til. Og så skal jeg måske hænge ud med Stræde, alt efter lige hvad der sker. Vi er hjemme begge to. Lige lidt occupado i dag. Jeg har mega travlt med at holde fri. Og Stræde, han skal planlægge sin udveksling og sådan noget. Ja, der sker alt muligt. Først, kaffe, vasketøj, chill, jobsamtale. Åh nej, jeg har lige låst mig selv ude. Oh my god, man. Victory! Jeg fik mine nøgler. Vores nabo, han kom lige hjem. Fuck, det er vigtigt. Ej, jeg er kommet ind i lejligheden igen nu, og så har jeg lige tændt for Hobbiten Production Blog for tredje gang. For jeg synes simpelthen bare, det er så hyggeligt, og det er så fedt, og det er bare noget, jeg i fremtiden vil lave. Altså, det er no fucking doubt about it. Om det så skal være behind the scenes, eller om det skal være the real fucking deal. I don't know, but it looks awesome. Jeg sidder lige og får et feast! Oh my goodness, man. Jeg har lige set inde på Sigfreds Kaffebar, deres Facebook-side, at de skulle gå konkurs i dag. Der står her, kære venner, jeg er rigtig ked at meddele jer, at Sigfreds Kaffebar ikke længere eksisterer. Jeg er gået konkurs. What? What? But what about so good coffee? Ej, jeg har lige set The Hobbit Behind the Scenes færdig igen. Og nu skal jeg ned i byen. Lidt spændende. Jeg skal ned og mødes med en, jeg skal snakke omkring noget arbejde. Så det er super stukt omkring. Jeg kan vel ikke sige, hvad det er endnu, men I skal nok få en lille teaser, når jeg ved noget mere. Men jeg er i hvert fald super stukt. Og så når jeg kommer hjem her i dag, så skal jeg ind, og jeg har lavet noget food. Og ja, så skal vi lave lektier. Og puha. Det har været rart med en lille free day. Men nu skal der ad med mig også bare knokles. I'm a walking contradiction. You better wash your hands before you throw that stone. Ooh, I'm playing with fire. Wow. My mama told me. Ooh, have you lige fået delicious tacos. Lige når hun har lavet det, smagte så fucking godt. Og nu skal jeg lige have lavet noget lektie til i morgen. Vi skal i gang med noget samfundsfag. Puh, ja. Kæmpe stort projekt. Lige nu, jeg tror den bedste, man kan sige på, det er, at vores samfundsfagslærer, han sådan har hele armen over vi os lige nu, og så bare styrer som magnetdukker. Så travlt har vi med det skide fag. Jeg sidder og læser om Anthony Giddens lige nu, og alt muligt fucking fucked up. Nina, kan du vise mig nogle feriebilleder nu? Jeg kan ikke læse det her. Jeg overgår ikke at læse mere af det her nu. Det kan jeg godt. Kan jeg vise mig det over på computerskærmen? TV-skærmen? Telefonen? Hvad er det, vi skal se fra, Nina? Vi skal se fra Gran Canaria. Gran Canaria? Hvordan er Gran Canaria? Well, how do you like it? I like it very much. Så fordi det var varmere end jeg. Fortæl mig der, hvad var fanden var lige der skete der? Nu kan de første dag på Gran Canaria, der var sådan noget Kalima, som er at solen når, nej. At sandet fra Sahara, det sådan ligesom blæser ind foran solen. What? På de kanariske øer. What? Det var højly, altså sådan en høj solskin her, men det var bare sådan helt mat. Wow, crazy. Nina og hendes familie, de var inde og se sådan et ørneshow, da de var på Gran Canaria. Okay. Og så viser Nina mig lige et billede her, som hun tog. Prøv lige, du må nødt til nok lige zoome ind. Ja, der er nødt til at forklare, at han tog på ørneshowet. Det var ørnefar. Sygt lækker spanjol og store arme og havde bare styr på de der ørne der. Og så da vi havde set showet færdigt, og jeg havde taget en masse billeder af ham selvfølgelig, så går vi ned i parken, og så tager jeg det her billede, som I ser lige om lidt. Og det billede, ser nu her, det er zoomet ind. Altså jeg kigger op i bjergene og de der var. Og så ser jeg ørnefar stå deroppe med ørnen, og nu kan I lige se, hvordan han stod. Han gik rundt bare i bjergene bagefter med sin ørne. Ja, altså det her, det er simpelthen, det bliver næsten ikke mere mand end det her. Det er noget, så prøv lige. Ja, prøv lige zoom ind. Han står, altså, med strakt arm helt op på toppen af det bjerg der, med sin store ørn. Ej, det er simpelthen så mand, det er, Nina.
Det var ikke bare totalt mand. Det var ørnefar lige. Var det ham, du viste pigerne der, det var nødt til fest, eller? Ja. Det står så godt. Det er... Vi skal lige se ham. Ørnefar Bilzerian. 3 sekunder. Det er ham her, ørnefar Bilzerian, som Nina hun godt kan lide her. Han sagde mig også nogle store guns, Nina. Vent lige lidt. Der igen. Åh, oh, hey. Hold kæft. Det var rigtig, rigtig godt det, ørneshow, det kan jeg love dig for. Var det godt ørneshow, Nina? Det var et fremragende ørneshow. Team Instant Family, tusind tak, fordi I ser med on a C-vlog today. Jeg vil lukke ned nu. Jeg skal op i morgen på skolen, og vi skal op og have engelsk, og vi skal tage noget vejledning og alt muligt. Crazy bullshit. Og så sidder jeg lige med en banan i hånden, samtidig med at sige det her. Tak, fordi I ser med. Og husk, at på mandag kommer der en ny for Grimse TV. Som I kan glæde jer til, og der har vi kamera på, i stedet for bare kun lyd. Så der var rigtig mange af jer, der ligesom requested, at vi skulle have billeder på i stedet for. Eller os hedder det. Det er mega stugt over at skal vise jer, og så er der alle mulige nye planer i gang. Så det er life is good right now, men der er ikke sket så meget i dag her on the vlog. Har bare haft travlt med lidt forskellige ting, sager, skole og work og lidt forskellige andre ting. Så vi ses i morgen. Kan I have det monster nice. I look forward to the future. Det bliver rigtig godt her, så bare